Hej og velkommen til en tutorial, en billedbehandlingstutorial faktisk. I dag skal vi arbejde med billedstik eller farvestik på billeder, og farvestik kan jo komme af hvad som helst. På engelsk kalder man det color tints, og i gamle dage blev det tit brugt på billeder som det blev tit brugt på billeder, eller det var ikke tit, men i gamle dage var det på billeder, og derfor havde de sådan en gullig, rødlig, grøn farve. Altså, det her billede er et meget godt eksempel. Dog, var det kameraet, der blev taget med her, der havde en fejl, så derfor lavede det en gullig farve. Men jeg har 3 billedeksempler, og jeg vil så vise jer, hvordan man fjerner farvestik på alle 3 billeder og forklare, hvad der sker og hvorfor det sker. Så meget som jeg overhovedet kan. Okay, så vi starter med det her. Det er en lille smule magenta. Eller en lille smule meget magenta faktisk, i forhold til hvad det burde. Så vi tager en kopi af laget her. Det gør vi enten ved at trække det ned i bunden, eller bare klikke Ctrl J. Jeg vælger så at gemme det nederste, da vi ikke skal bruge det til noget mere, og bare kalder det her for image. Der er så nogle enkelte tools, vi kan gøre det med. Vi kan fx se, om vi kan fjerne noget magenta i billedet og slide lidt med selective colors. Men den nemmeste måde er at vælge laget, klik levels, og så kommer levels paletten herop. Og det man så gør, det er, at der er 3 pipetter. En for de mørke toner, en for de sorte toner og en for de lyse toner. Det man gør, det er at dobbeltklikke på den sorte, og så skal vi over i den, der hedder HSB, og der skriver man 3% sort, eller 3% brightness. Så vælger du den hvide, der skriver du 97, og i den grå skriver du 55 eller 50. Det er sådan lidt et valg. Men det har noget med gråtoner i billedet at gøre. Det skal vi ikke bryde os ud med, det er meget kompliceret. Men vi vælger så den hvide pipette først. Bare klikker på den enkelt gang, så vil den hvide pipette. Så skiller det om for os at finde det lyseste billede, eller det lyseste sted i billedet. Og det gør man ved at man tager infopaletten og klikker her, og så vælger man HSB. Det man så kan gøre, det er, at du kan kigge i HSB'en, når du kører musen henover, og så kan du se, hvor høj brightnessen er. Så her er den på 99, det er ret lyst, så vi vælger den. Det vi så kan gøre nu, det er, at vi kan tage den sorte, så vi så gøre det samme. Så bare jo mindre brightness, jo mørkere er det. Og den mørkeste er 5, det er det vi har sat det til. Så vi klikker der. Allerede nu blev billedet mindre magenta. Men for at gøre det helt 100% færdigt, så skal vi have den grå, og lede efter en grå tone, som er så tæt på 50 som overhovedet muligt. Og den her er rigtig tæt på 50. Den er faktisk præcis 50. Så vi klikker her, og så blev det her billede faktisk normal farve igen. Som du kan se, så er den faktisk en rimelig ok farve. Vi kan så eftermanipulere den og gøre græsset lidt grønnere, eller med noget selektiv color, men det er jo bare smagssag, hvordan man nu vil have sit billede færdigt. I et gult farvestik her, der gør vi det samme. Tager en kopi af laget, kalder det image, eller hvad du nu vil kalde det. Tager levels, husker at kigge i farverne. Jeg gør det bare lige hurtigt her, for lige at repetere. Den skal være 55, vælger jeg. Og så er det så bare at klikke i højlys. Bunch bukser var meget mørke, og skal finde et gråt sted. For magenta der. Der, sådan. Så du kan se, så det her billede, det er måske stadig lidt off. Men så kan man jo lave en SQ her, og så bliver det lidt pænere. Det er bare meget sådan, hvordan du vil have billedet. Der er jo ikke decideret en facitliste til, hvordan billedstik fjernes, eller hvordan man gør, men
Nu lærer jeg dig bare en teknik, og så må du vælge at følge teknikken, hvis det er det du vil. Nu prøver vi bare med standardindstillinger, og så prøver vi os frem. Der var en her med 100, tror jeg. 99. Der er den sorte, den er meget lav her i hvert fald. Og den grå, den har vi vist i baggrunden. Der. Og sådan fik vi fikset hendes grønne farvestik på ingen tid. Så ingen grund til panik, hvis du har et farvestik, der driller. Det er lige ud af landvejen. Hvis I vil have de billeder, jeg har her, og prøve selv, så kan I skrive til mig på Facebook. Jeg hedder Oliver Stenkilde, eller I kan bare skrive til mig her på YouTube, og så vil jeg sende jer filerne. Tak fordi I så med, og jeg håber, at I faktisk kunne bruge det her til noget.